Hej, velkommen til Stupid Boys tredje video, og nu vil vi byde velkommen til vores tredje medlem. Hej, jeg hedder Rasmus. Og det vil vi så fejre med et glas saftevand. Så værsgo at drikke. Det smager det godt. Så er det godt, Jonas. Jonas, surprisen for Rasmus gik videre til dig. Så Jeg vidste det. salt og god gammeldags citron i dit saftevand. Hvordan smager det? Mærkeligt. Ja, jeg har lige også selv smagt på det. Hvorfor var det mig, der skulle have den? Det ved jeg ikke, det synes bare kunne være sjovt. Har du slået på den? Nej, vi finder stadig. Ej, Jonas, det gjorde du ikke. Er du dum? Jeg vandede bare lidt. Nå, men Nej, hvor er det sjovt. det er Rasmus, og han er nok med i de fleste videoer fra nu af.